Som sygehus har vi valgt nu at sætte fokus på det ved at indgå samarbejdet på tværs af regionen med vores regionale udvikling, og vi har også valgt, at vi fremadrettet vil prøve at skabe en strategi for, hvordan vi kan være bedst muligt på det her område. Det er blevet et krav for medarbejderne, at vi har fokus på de vigtige ting, der er i samfundet omkring dem, også inde på deres arbejdsplads. Så vi bliver nødt til at forfølge det, også for at kunne tiltrække fremadrettet de medarbejdere, som vi gerne vil ansætte hos os. Vi håber jo først og fremmest på, at vi internt begynder at kigge ned i de muligheder, vi selv har. Men også på, at vi kan skabe noget samarbejde eksternt med de virksomheder, vi har omkring os og de andre samarbejdspartnere, sådan så at vi fremadrettet står rigtig stærkt på det her område. Min rolle er at få det her til at blomstre. Min rolle er både som personlig ambition, men også for vores organisation at få det til at blive en god kultur, som vi bærer med os. At vi tør at være innovative, tør at satse målrettet på at blive gode til det her. Sådan så det ikke bliver noget, der ligger i små spredte sekvenser, men faktisk bliver en samlet strategi for os. Først og fremmest at holde fokus på, at bæredygtighed er kommet for at blive. Vores rolle er også at være imødekommende og åbne for at lukke de her samarbejder omkring bæredygtighed ind i vores organisation og samtidig bidrage til det.